Hej og velkommen til endnu en video her på min YouTube-kanal. I dag skal vi lave en læserkommentarvideo, hashtag 4. Fordi jeg var jo i Sverige i sidste uge. Der har jeg lavet vlogs for hele sidste uge, så den playlist med rejsevlogs, den ligger jeg lige heroppe i kortet et eller andet sted. Så det har nu været hyggeligt, at på alle de vlogs der fra Sverige, der fik jeg en masse kommentarer, og dem har jeg her på min telefon. Og de her rejsevlogs fra Sverige, sådan, de har ikke fået særlig mange visninger, så det ville være godt, hvis I lige ville være sød at gå ind og så se dem og sådan, og så ja, men lad os gå i gang med den her video her. Så velkommen til læserkommentarvideo hashtag 4. Jeg finder lige spørgsmålene her på min telefon. Der også den første kommentar, den hedder tillykke med de 50 subscribers, eller tillykke med de 50 subs. Og det er jo, jeg rundede jo 50 subscribers her for 3 uger siden, og det er jeg rigtig glad for. Der har jeg også lavet en 50 sub special, den linker jeg også lige her oppe i beskrivelsen et eller andet, eller oppe i kortet et eller andet sted. Lad os gå videre. Og det var fra Noah Lynil, så mange tak for det. Og så er der en her fra Vibeke Kofod, det er min mor, bare ligesom jeg ved. Hun skriver: hej Marius, dejligt at I er kommet godt frem. Det ser ud til at være et dejligt hus. I må have en rigtig dejlig ferie. Hilsen mor. Så det, ja, det var der vi skulle til Sverige. Og hvis der er lidt smægtet, så er den dør også sådan, det er bare pis. Fordi dem der bruger sammen, de kan finde ud af at stille sådan, ja. Men her er den næste video, eller kommentar. Og den er også på Vibeke Kofod, som hun har skrevet mange kommentarer til en rejsevlog og sådan noget. Hun skriver: hej skat, det så godt nok dejligt ud med den sø. Hyggeligt at kunne følge lidt med her hjemmefra. Ja. Sådan er det lidt. Ja, det må nok også være dejligt. Jeg synes, det er lidt irriterende nogle gange, men det er da dejligt, at den her forvisning er der og likes og sådan noget. Men lad os gå videre til næste kommentar. Og det er fra Natalie Højer Hansen. Det er en, som jeg har gået i klasse med. Ja. Hun skriver: tillykke med de 51 abonnenter. Og er det rigtigt, jeg har fået 51 abonnenter, efter jeg lavede den der 50 special. Det fik jeg, mens jeg var på ferie i Sverige, der opdagede jeg, at jeg havde fået 51 abonnenter, så det er jeg rigtig glad for. Så nu er jeg kun 9 abonnenter for at få 60. Det håber jeg også rigtig meget, at jeg får på et eller andet tidspunkt. Men lad os gå videre til næste, det er også fra min mor. Eller fra Vibeke Kofod, som der er, ja, ved hvad jeg mener. Hun skriver: hej Marius, hold da op en masse slik. Og det var den der video, hvor vi var inde i en slikbutik, som der hedder Go Bananas. Jo, Go Bananas hedder butikken. Jamen, der var bare slik fra væg til loft eller sådan. Der var også en hel række fuld af slik og sådan noget. Og så, ja, lad os gå videre til næste kommentar. Det er også for Vibeke og familien, ja. Hun skriver: hej Marius, velkommen hjem igen. Ja, det var der vi var kommet hjem fra Sverige, og jeg lagde den sidste blog op. Så ja, ja. Og så næste kommentar, det er også fra min mor. Hun skriver: lækker sø, I har været ved i dag. Ja, der var ret mange søer der, hvor vi var henne, og vi badede de søer faktisk hver dag, og det havde jeg lavet nogle GoPro-optagelser med nogle gange, så det kan jeg også se op i den her, op i korten med den rejseblæks, desværre sådan. Men lad os gå videre til næste. Det er også for Vibeke Kofod. Hun skriver: hej Marius, dejligt at kunne følge lidt med. Ja, det er, ja, sådan er det. Min far, han siger, mænd, og at jeg lavede vlog fra Mallorca om ugen siden, når jeg gør det hjemme og sådan noget. Det er sådan lidt, ja, men det er meget hyggeligt, altså. Ja. Men det var sådan set de kommentarer, I kan se her. Der er ikke nogen kommentarer tilbage. Og så lige inden jeg slutter den her video her, så skal jeg lige huske at sige til jer, at på fredag, så kommer der
der kommer på fredag, der kommer der en ny video op igen. Og det er en unboxingsvideo. Og det er noget, jeg har købt fra Fotocare, eller hos Fotocare. Så gider jeg ikke at sige mere. Så må jeg vente med at se, hvad det er til på fredag eller lørdag. Jeg laver videoen på lørdag, eller jeg laver videoen på fredag, men det kan godt være, at den først kommer ud på lørdag eller så fredag. Jeg ved ikke helt, men det kan I i hvert fald godt glæde jer til. Det er i hvert fald noget, jeg har glædet mig til i flere måneder, at jeg skulle købe dem. Så ja, så det var faktisk alt, hvad jeg havde i den her læser kommentarvideo. Så hvis du godt kunne lide at se med i den her læser kommentarvideo hashtag 4, så må du gerne like den og abonnere min kanal og skrive kommentar til, hvad I synes om den her læser kommentarvideo. Så ses vi igen på fredag. Hej hej!